De store filmpremiere i 30'erne lå som regel på en anden juledag. I 1938 var det Blåvand melder storm. Der er skrevet mange skønne digter om fiskeren og om hans farefulde gerning. Holger Drachmann har besunget havet, det lunefulde Vesterhav og de djerve redningsmænd, der så ofte har bragt deres eget liv som indsats. Men det er få mennesker, der har set Vesterhavsfiskeren ude i storm og sø, og endnu mindre er antallet, som har set forlis og redningsdåd. I den film, som nu skal vises, den der bærer titlen Blåvand melder storm, får man lejlighed til at se de stovte fiskere i de kendte Esbjerg-kuttere ude på havet, når søerne slår og stormen tuder. Er jeg ved at opleve den første virkelig kvalificerede danske film, skriver Ole Palsbo, dengang frygtet anerkendt anmelder i Nationaltidende. En teknik er tilsnit så internationalt, at den aldrig er set før på dansk film. Og et spil, både af Sigurd Langberg, så oprindeligt, at det virker som glade stød i hjertekuglen, og af Betty Söderberg, hendes hidtil bedste filmpræstation. Jeg har mistet min mand, men min søn, min dreng, ham skal have ikke få. Jeg er ikke som jeres kvinder herovre, der tålmodigt finder sig i skæbnen. Jeg handler selv. Derfor rejser jeg tilbage til København, hvor jeg hører hjemme, og der vil jeg opdrage min dreng til købmand, eller håndværker, eller hvad som helst andet end fisker. Tror du, han kan trives derovre på Stenbroen? Ja, jeg kunne trives der. Nå, han er Lars' søn. Ja, og hvad så? Nå, det er måske noget, du ikke forstår, han. Men vi, som er født herovre, vi er ikke sådan at flytte rundt med. Vi er børn af klit, og der er væsen ved. En kan godt sige til havet, har stået i part og tøvs. Jeg hader havet. Det må du ikke sige. Jeg siger det. Jeg hader havet. Det jeg har holdt mest af her i verden, og havet taget fra mig. Men Jens. Jens skal det få fat i. Havet kan også være venlig. Ja, det kan det. Det var venligt der. Det ligger og smiler. De små blå bøger. De visker alle sammen. Og skæft skal man ikke være bange for. Men det er jeg. Jeg husker hver eneste dag og hver eneste nat, Lars var derude. Lå jeg i min seng eller sad ved vinduet eller stod jeg derude. Var der kun ét, jeg vidste. Kun ét eneste, jeg kunne tænke på. Det var, Lars er på havet. Lars er på havet. Kommer han tilbage? Og når så bådene kom ind. Gud i himlen, hvor mit hjerte. Det gjorde helt ondt. Og jeg har gået op og ned af dette gulv, time efter time og dag efter dag. Og jeg har bedt og forbandet med foldede hænder indtil. Nu. Nu behøver jeg ikke at bede mere. Jens, hvad er det, du har der? Jamen, mor har jo sagt, vi ikke vil have konkylien med. Jamen, jeg kan så godt lide den. Barnerollen blev spillet af Fritz Helmut. Når man holder op for øret, så bruser den ligesom ham. Nå gør han det. Jeg har selv fundet den dernede. Ja, og derfor skal den også tage ned igen. Blåvand Radio kalder alle danske skibe i Nordsøen. Blåvand Radio kalder alle danske skibe i Nordsøen. I bedes holde udkig efter gutter Frida. Axel Frische lytter alvorligt efter Blåvand Radio. Det samme gør hans kone, spillet af Johanne Blom. John Prise er den brystsyge unge fiskersøn, og her møder vi en af hans første ypperlige patologiske figurer. Blåvand Radio kalder alle danske skibe i Nordsøen. Og hvorfor svarer de helt? De kan ikke svare. Hvad sagde du? Jeg siger, de kan ikke svare. Jeg tror ikke at forstå. Hvorfor kan de ikke svare? Fordi jeg har ødelagt radio. Hvad du sagde dig? Du har ødelagt radioen? Ja. Ja. Se, hvad for mig. Blod var. Det var hans egen skyld. Han skulle ikke ud på søen og tale med hende. Hun havde lovet at kalde ham hver aften. Nej, så hun ikke til. Nej, talte hun ikke med. Men ham. Hvad er det, du har gjort, dreng?
Se på mig, dreng, hvad jeg, du har gjort. Hvis der ikke sker et mirakel, så har du mørtet fire mennesker. Og det er blandt din egen bror. Det var slet ikke det, jeg ville. Jamen, det var jo ikke meningen. Vi skulle jo bare ikke tale sammen. Jamen, jeg vil have, at han skal komme tilbage. Jamen, Svend, han skal komme tilbage. Det skal han. Han har altid været så god mod mig. Og beskytte mig. Men netop derfor så... Derfor, sagde du? Ja. Derfor så kom jeg til at have ham. Du kan fordrage hans medlidenhed. Hvorfor skulle han være glad? Og jeg er syg. Hvorfor skulle jeg alle sammen kunne lide ham? Jeg så på ham. Jeg synes, jeg blev mere og mere umulig. Min skæve skulder og min syge lunge. Hvorfor skulle jeg have alt det? Hvorfor? Kom så, Tarsten. Kom så. Sammen med forfatteren Børge Müller havde Alice Friedrichs og Lau Junior, filmens instruktører, skrevet Blåvand melder storm. En ASA-film om livet blandt vestkystens fiskere i 1938. Projektør, klar.